Jamen altså, teater er jo en mangelvare i vores by, og selvfølgelig også et kulturhus. Det er blandt andet også nogle af partierne også har nævnt omkring disse forhold. Her i den sidste tid, så, hvor vi så har haft kun TV's valgudsendelser, jamen så er børnene også blevet ganske interesseret. Jamen altså, det er jo også det, at de påvirker deres forældre, hvor børnene også følger med i disse ting. Og en af disse emner, som måske ikke er realistiske, altså at det altid skal være solskin. Jamen altså, når vi kan jo tale om det. Samarbejdspartiet, stem på dem. Altså, de er søde. Løbehjul og kurbræt, og jamen, der er utrolig mange ønsker. Men altså, her i forbindelse med valgkampen, så fylder jo altså børn og unge utrolig meget i den her valgkamp. Altså i forhold til, er det nok med de forskellige emner, der handler om børn og unge. Jamen først så er jeg ganske taknemmelig over det. Altså, vi er jo nået til det punkt, at der i forhold til samfundets forhold, altså den politiske verden, jamen så er de langt fra hinanden. Så derfor så håber jeg, altså uanset hvilken udfald valget har, jamen så vil man så vil at partierne vil gøre nogle ting i fællesskab og for børn og unge. At det også vil være åbne for det. Jamen altså, det er jo også igen det der med, altså vi ved jo godt, at der er nogle rammer, og vi har faktisk nogle gode love. Og i 2020, maj 26, så blev alle partierne enige om, at børnekonventionen, som også gør, at det er jo så, at man skal lave en planlægning for, at de skal følges. Altså, desværre så er det jo sådan, at vi kun kan se, at det kun er på papiret, når man bliver enige om det. Så derfor så er det vigtigt, at man går fra administrationen, at man så går videre og så tager de her tiltag til dem, som har behov for det. Og at der så også økonomisk også skal være mere direkte i forhold til familier, og børn også skal kunne tages med ind i det. Nu har du sådan arbejdet næsten 6 år som børnetalsmand. Altså i forhold til børn og unge, og de emner, der har omhandlet dem, er det blevet større. Jamen altså, det blev utroligt større. Altså, vi kan politisk godt mærke, til trods for, at man har haft nogle gode lovgivningsmæssige rammer, jamen altså, så til trods for, at der måske kan være lidt fjern i forhold til at nå disse mål, jamen altså, så er den bevågenhed politisk ganske stor, både i kommunen og så også i regeringen. Altså blandt også de unge, og hvor man så også er begyndt at være mere åbne over for det, jamen altså i forhold til de her tabuemner, som kunne være. Vi kan selvfølgelig ikke ordne det fra dag til dag, men der er nogle ting, der udvikler sig. Altså det er jo således, at de forskellige forhold, som er politiske, at det ikke bare skal være ord, men hvor man så skal begynde at arbejde hen imod til at realisere de forskellige målsætninger. Altså, vi ved jo så, at der er omkring 14.000 børn. Altså, hvad er dine forhåbninger for det? Altså, mit håb, det er jo, fordi vi også fra min side også har haft nogle rekommendationer på, at der skal laves nogle planlægninger. Fordi at hvis man skal løfte børnefamilien, så er det jo ikke kun socialvæsenet, der skal være med til at arbejde på det. At det ikke kun skal være TV's oplysningskampagne, der skal hjælpe. Altså, den her plan, det er noget, som vi alle sammen kan engagere os i.
Jamen altså, hvad skal naalakkersuisut, og hvad skal Inatsisartut, og hvad skal sundhedsvæsenet, hvad skal forældre, og hvis det er sådan, at forældre mangler værktøjer til at kunne rejse deres børn op, jamen altså, vi skal handle på det. Desværre så står man jo der og er i en lidt situation. Men altså, du har måske også en forhåbning på, at de kommende valg også vil føre nogle ting ud i livet. Altså, jeg håber jo også, at det kommer til at realiseres nogle af disse ting, som er blevet lovet. Og her i forbindelse med, jamen altså, så er det jo netop lige måske i det øjeblik, så er det måske unge, som måske tænker på selvmord. Og situationen er ganske udfordrende for mange familier. Altså, deres udfordring er tunge. Så derfor så mener jeg, og jeg håber jo selvfølgelig også, men mest af alt, så har jeg et stort ønske om, at der politikerne også med nært samarbejde med hverdagen, at der vil rejse sig et arbejde. Takker vi jer for det arbejde. I dag, som jo er valgdag, til Inatsisartut, til kommunalbestyrelserne, bygdebestyrelser og menighedsrådet. Vi skal lige se på en enkelt kandidat til menighedsrådsvalget her i Nuuk. Jeg har været medlem i 14 år i menighedsrådet, så derfor er jeg alderspræsident, så at sige, i menighedsrådet her i Nuuk. Altså, menighederne stiller jo forskellige krav, og det, der er godt her i vores kirke, det er, at menigheden har stillet forskellige forslag til, hvordan vi kan forbedre tingene. Vi har jo hørt de senere år, at dem, der kandiderer til menighedsrådene, bliver ældre og ældre. Og selvfølgelig er der forhåbning om, at yngre vil kandidere. Det vil være rigtig dejligt at se en masse unge mennesker kandidere til menighedsrådene. Men så vidt jeg kan se, så er der ikke en eneste ung kandidat til menighedsrådene. Så jeg er en af de yngste, og en enkelt er lidt yngre end mig. Og den ældste i menighedsrådet bliver 84 i år. Hvis man skal gøre det interessant for unge at arbejde i menighedsrådene, så er det vigtigt at holde nogle møder og indkalde folk. Lige så vel som det også er vigtigt at finde den rette aften og det rette tidspunkt til at holde de her aftener på. Altså menighedsrådets medlemmerne har jo ikke kun pligt til at holde møder, men de skal jo være behjælpelige på forskellige måder ved kirkehandlinger og mange andre ting. For eksempel så fjerner vi de glas, som man har drukket af. Og det er os, der ligesom rydder op efter de forskellige kirkehandlinger. Vi har for eksempel også oplevet, at vi måtte hjælpe til ved familien, eller ved hvor afdøde ikke havde nogen pårørende til at deltage. Jamen, så gør vi det. Så det har vi oplevet flere gange i år. Og der har været flere tilfælde af den slags ensomme begravelser sammenlignet med tidligere år. Det er også muligt i menighedsrådene, hvis ikke der er nogen oplæsere til at forkynde tingene,
Når præsten ikke er der, jamen, så må man stille sig op og forkynde tingene. Det har jeg gjort flere gange på præstens vegne. Men desværre, her på det sidste, så har der ikke været nogen træning før uerfarne mennesker træder op. Så jeg håber, at det er noget, som man vil være opmærksom på tidligere. Altså, der er jo faste regler for, hvordan man kommer ind ude fra sidelinjen af, og hvordan man gør det. Og det skal vi jo være behjælpelige med at også træne folk. Var det spændende at forkynde tingene som præst? Jamen, jeg var jo ikke præst, så jeg var jo lidt spændt i begyndelsen, men så blev jeg rolig. Således har vi fået lidt indblik i, hvad man laver, når man er i menighedsråd. Vi skal nordpå. Det er biskop Banerak Sistad Munk, vi skal have på linjen her. Banerak, vi ser i indslaget her, hvad man laver, når man er i menighedsråd. Med hensyn til antallet af kandidater til menighedsrådene, hvad mener du? Hvad synes du? Ja, jeg har ikke set det færdige antal i forhold til, hvor mange der stiller op, hvorfra. Hvad er med interessen for menighedsrådsvalgene, hvis du skal vurdere det som biskop? Altså, det ser ud som om, at det er dem, man kender der, hvor man bor, man ligesom har peget på. Og jeg har bemærket, at der ellers var unge, som var interesserede i at stille op til menighedsrådene. Men jeg ved ikke, om de så gjorde det. Det der med at have menighedsråd og medlemmer, hvor stor er interessen, altså hvor forskellig er interessen fra sted til sted. Med hensyn til sidste 3 valgperioder, så har der været færre og færre, der kandiderer til menighedsrådene. Så derfor er det spændende denne her gang, hvordan det ender. Lige så vel som vi også oplevede, at der ikke var nogen fra bygderne, som blev valgt til menighedsrådene sidste gang. Så det håber jeg sker nu. Hvad er dine forhåbninger for i aften? Altså, som jeg sagde fra begyndelsen af valgkampen, så skal vi gøre et eller andet. Vi må gøre en indsats, og det handler ikke kun om menighedsrådene og menighedsrådsvalgene. Det handler om, at vi skal være mere fremme i skoene og samarbejde og forsøge at indlede samarbejde med det nye Inatsisartut, især med hensyn til en reformering af kirkeloven. Og med disse ord siger vi tak til biskop Banerak Sistad, og fortsat god aften. Vi skal have forbindelse til Naja Møller i Nuuk på valgstedet. Hvor er du henne, Naja? Jamen, jeg er oppe i Naalakkersuisut departement, og det er her, man samler alle resultaterne og optællingerne af de forskellige afgivende stemmer fra kysten af, og de sidder her bag ved mig. Når optællingen er færdig det enkelte sted, så bliver de sendt hertil, og de 2 kvinder, der sidder bag ved mig, det er dem, der tjekker og gentjekker, at tallene ser rigtige ud og verificerer dem. Vi har 2 færdige bygdeoptællinger, men man har ikke godkendt de her lokale resultater endnu.
Og vi ved også, at et Doqotomit resultatet plejer at være klar tidligere end resten af landet, men vi har ikke hørt noget fra et Doqotomit endnu. Og jeg står nu her sammen med Oelok Mattheusen. Hvorfor har man ikke modtaget nogen tal endnu fra kysten? Jamen, der er 2 årsager til, at vi er forsinket. Den første årsag var, at der var så mange vælgere i Nuuk, så man måtte holde valgstedet åbent frem til 21. Og så havde vi en teknisk uheld også undervejs i forhold til fremsendelse af de optalte stemmer. Og vi er i gang med at få udbedret den tekniske forbistrelse, vi har. Den skulle være klar. Så vi skulle have nogle resultater snart. Altså nu er der jo gået 2 timer med at optælle de forskellige stemmer. Hvad betyder det, at man er lidt bagud? Jamen, vi beklager selvfølgelig, at vi er lidt bagud. Men vi kan jo ikke gøre det anderledes. Så vi regner jo med, at der kan være udsving i, hvor hurtigt man kan få, eller hvor langsomt man får resultaterne færdige. Hvad er så det næste? Jamen, når vi modtager de optalte stemmer i stedet fra, så sidder de 2 kvinder her, og så sidder der 2 mænd bagved. Vi har 2 hold, som gentjekker tallene. Og det er dem, der ligesom skal give grønt lys for, at det er ordentlige tal, rigtige tal, der er kommet ind. Og det er som sagt i Departementet for Indenrigsanliggender, hvor optællingen af landets resultater foregår. Og vi ved jo, at de har travlt, og selvfølgelig er der også nogen, der venter og er blevet lidt utålmodige. Men vi kommer tilbage igen i løbet af aftenen og hører, hvordan det går. Tak til Naja. Jeg har en gæst, og det er lønmodtagerorganisationen SIK's formand, Jes Gustav Bertelsen. Du har været formand for SIK i mere end 30 år, så derfor så har du selvfølgelig også gennemlevet rigtig mange valgdage i din tid. Hvad kan du bemærke med arbejdernes briller på i forhold til valgkampen? Altså det, jeg har bemærket, det er, at man med hensyn til vedvarende arbejdspladser og nye erhverv, det er noget, man ikke kommer særlig meget ind på under valgkampen. Altså det, der er vigtigt for arbejderne, det er, at man har et arbejde. Så derfor er det vigtigt, at vi også har nye arbejdspladser, således at vi kan få friske nye indtægter ind for at forbedre vores velfærd. For eksempel i Ittoqqortoormiit og i Tasiilaq på østkysten. Der synes jeg ikke, at man overhovedet forholder sig til de udfordringer og problemer, man har på østkysten. Vi ved, at man har en ledighed på omkring 20-25% arbejdsløshed i Tasiilaq. Der ligger den meget konstant, og det er store udfordringer. Så derfor er det vigtigt at se på, hvad det er for nogle erhverv, vi kan fremskaffe, som kan give flere indtægter til kommunekasserne. Altså, vi har for eksempel også fabriksarbejdere, som vi henter fra Korea og alle mulige andre steder fra uden for Grønland. Jamen altså, hvorfor kan vi ikke selv sørge for at have den arbejdskraft, der er brug for, så vi kan få nogle flere skatteindbetalinger til kommunekasserne. Udover de valgdebatter, der har været arrangeret af KNR, så er der mange andre, som også selv arrangerer deres egne valgaftener. Kunne I ikke selv have holdt jeres egen valgaften? Eller vælgermøde? Jo, altså, vi har jo tidligere for eksempel haft
kandidater, som vi har fulgt fra vores side. Men altså, i dag er situationen den, at fagforeningerne jo selvfølgelig har medlemmer fra alle mulige forskellige partiers side, så derfor kan vi ikke længere sige, at den fagforening, jamen de har størst støtte fra det og det parti. Sådan er det ikke længere. Men altså, med hensyn til de ledighedstal, vi bliver præsenteret for de seneste år, hvordan vil du sætte ord på den ledighed, vi har? Altså de sidste 8 år, der har vi haft et hurtigt fald i ledigheden. For eksempel er der kun 1,3% ledighed i Ilulissat. I de allerfleste byer har der været fald i ledigheden. Og det er selvfølgelig betryggende for os og for vores medlemmer. Men der er altså enkelte byer, for eksempel i Sydgrønland og i Østgrønland, hvor ledigheden ligger konstant for højt. Og vi må jo sige, at de sidste 40 år, jamen der er der 3 byer, der er vokset med antal af indbyggere og beboere. Det er Ilulissat, Sisimiut og Nuuk. Der er alt for mange, der er flyttet fra mindre steder til større steder. Der er fraflytning fra bygderne til de mindre byer. Og vi ser også, at der er en hastig tilflytning til Nuuk. Så det har eksploderet nærmest med antallet af tilflytninger til Nuuk. Jamen spørgsmålet er, om ikke det er ved at være på tide at sige til omverdenen, at satse på bestemte byer, som man vil udvikle, og så holde fast i det. Altså for år tilbage, der snakkede man jo om, at 4 byer skulle være vækstbyerne, og det var jo en fin plan at have dengang. Men i dag er spørgsmålet, hvad vi skal gøre, fordi hvis ikke vi gør noget anderledes, jamen så bliver Nuuk jo alt for stor, og alt for mange flytter hertil. Nu har jeg et helt andet spørgsmål. Hvis du var naalakkersuisoq for erhverv og arbejdsmarked, hvad vil du så gøre? Jeg vil oprette nogle nye arbejdspladser. Og jeg vil også åbne en mine, og især vil jeg åbne Kvanefjelds produktionerne. Fordi vi får altid stukket i hovedet, at hvis vi ønsker noget, jamen det er der ikke råd til, det har vi ikke penge til. Altså vi skal huske på, at lønninger til dem, der er ansat i kommunen og i selvstyret, det er op til 2,7 milliarder kroner. Så hvis det er, at arbejderne og lønmodtagerne skal have forbedret lønforhold, jamen så skal vi altså tænke anderledes. Tusind tak for, at du kunne være gæst i aften. Jeg siger også tak. Nu skal vi have et musikalsk indslag. Nuqarak og Company. Værsgo. Uperinge du di para ni yaksia kamika ko pikamat kina sama su uyuda su da ko pikuye nuanang ra marumi mara kisame idangaruche siutam idagini kunatsu Missing sahab nuan kan Taradua piso Ishingua Pamatikako Sida Isekiso Uaraki uretunga Ishingua Kisarat Sepikambang Eqarsat qavakapun ungasissumi kasse qadangutikanu annariuakkagu missing saat
kapu unga shisumi kese kadang mulsikan wendari uwa gagu missing sa duan kan dara dua piso missing uang hamak siketku sida iso uang tiup tunga missing uang sarap sepikama asang apa sih Pagkakarasit inuyapon ikitungo suche biumasusat adok sugo inuniak suche sidak suami angekiso inupingadungo kasusuit suche nukisaka suche adisapik Yaping tu yung minaksisit yung ano kapsuang akong nudat yunin dari yusuching imaksuang kato umahasasong dari yusuching sidaksuang kato umahasasong inokadasu nunamitun udak isimat yuche anguchidamik chiginisat udak isimat yumo kisami nuipon kaya kinapsuin gerit yuchik susak simanati Pagkakarasit inuyapon ikitungo suche biumasusat adok sugo inuniak suche arisaunap iniyanap inusutingadungo kasusuit suche nukisako suche arisapin Yaping tu yung minaksisit yung ano kapsuang akong nudat yunin kisami nuipon kaya kinapsuin garit yucheng susak simanati
Nu kan jeg godt mærke det nu under beslaget, og nu bliver jeg om rigtig. Og vi skal nok få en lille sving om i løbet af aftenen. Vi skal have nogle nye tal, og det handler om kommunalbestyrelsesvalget. De tal, vi skal se. Godmorgen, står der 25%, og jeg trykker på Narsaq by, og her kan vi se resultatet. Og som vi kan se, så har Inuit Ataqatigiit fået 71,4% af stemmerne. Det er en fremgang på 29%. Siumut er gået tilbage med 25%, og Atassut minus 3%. Lars Emil Johansen, hvad siger tallene dig? I Narsaq. Og det er jo i Narsaq, og det har jo været i hovedbyen, han har sagt, under debatterne i valgkampen, især til kommunalbestyrelsesvalgene, fordi det handler jo om Kvanefjeldet, og selvfølgelig kan vi sige, at borgerne i Narsaq, de siger nej tak til at åbne Kvanefjeldet. Det tror jeg er udslagsgivende. Men vi skal også se på, at de fremtrædende Inuit Ataqatigiit folkevalgte jo også kommer fra Sydgrønland. Og en tidligere borgmester i Narsaq kandiderer også, så det er nogle flotte kandidater, de har. Det er godt nok, de navne, jeg nævnte, det var jo godt nok ikke til kommunalbestyrelsen, men på den anden side, så har det jo en indflydelse. Det påvirker også kommunalbestyrelsesvalget, hvem det er, der stiller op, og hvordan de gør til Inatsisartut. Irene Qaqortoq er utrolig spændende at se resultatet fra, fordi Kvanefjeldet og Kuannersuit og Narsaq er jo det drejer sig om. Og da vi begyndte at tale om Kvanefjeldet og Kuannersuit, så var det jo kun Narsaq-borgerne, der forholdt sig til Kvanefjeldet og minebrydning, men nu er det hele Grønland i øjeblikket, som snakker om Kvanefjeldet, så det bliver spændende at se resultatet. Og her, der kan vi se de enkelte kandidater. Henning Jensen har fået flest stemmer, og så er der 2, 4, 6, 7 fra Inuit Ataqatigiit og 3 fra Siumut. Er der overraskelser her? Henning Jensen 130, Stine Egede 66. Det er overraskende. Gister P. Isaksen og flere andre, det er Siumut-kandidater. Borgmesteren har fået 32 stemmer, og det er overraskende. Jeg er galt på den. Tallene viser, at IA har haft en kæmpe fremgang. Så derfor så må jeg igen sige, at så er det spændende at se Qaqortoq og også de andre byer og bygder i Sydgrønland. Rosangwaq med hensyn til kommunevalget. Og vi ser på den liste her, er der overraskelse? Nej, jeg synes ikke, det er så overraskende med hensyn til Peter Lund. Han kommer jo fra foravlene og kandiderer. Og han er jo en af spidserne i front for dem, der siger pænt nej tak til Kuannersuit. Så jeg synes ikke, det er særlig overraskende. Lars Emil Johansen, hvad siger tallene og personerne? Dig? Altså, vi kan jo se, at Inuit Ataqatigiit står virkelig stærkt i front. Og jeg er lidt overrasket over, at Henrik Jensen er blevet stemt eller valgt med så mange stemmer. Jeg kender ham ikke, men vi kender meget mere Stine Egede. Altså, vi ved jo ikke, hvem det er, der er borgmesterkandidat til Kommune. Så jeg synes, at det er overraskende, at en forholdsvis ukendt person har fået så mange stemmer. Nu skal vi til et af partiernes samlingssteder. Det er forsamlingshuset. Og det er Inuit Ataqatigiits forsamlingshus. Jeg hørte ikke dit spørgsmål, men jeg er i forsamlingshuset i Nuuk hos Inuit Ataqatigiits valgsted.
medlem af Inatsisartut, Sofia Geisler. Nu ser vi tallene fra Narsaq og kommunalbestyrelsesvalget, så var der stor fremgang til Inuit Ataqatigiit. Hvad mener du? Jeg synes, det er utrolig glædeligt, og vi vil gerne ønske tillykke til borgerne i Narsaq for det flotte resultat. Og vi kan også se, at de indløbende resultater fra bygderne i Sydgrønland, der er det altså Inuit Ataqatigiit, som er voksende og som får flere og flere vælgere til at stemme på dem. Så det er en god position. Hvordan vil I bruge aften? Jamen, vi er jo i forsamlingshuset og forsamlet her til klokken 1 i nat, og vi har rigtig dejlige musikere. Ringong Nerit, det er et musikerband fra Asiat, så vi bliver mere og mere glade, og festen bliver bedre og bedre. Sofia, hvad forestiller du dig om resultatet, landsresultatet? Jamen, det kommer jo selvfølgelig an på med hensyn til Nuuk-vælgerne og stemmerne fra Nuuk, hvor hurtigt man er til at stemme op. Og vi har jo hørt, at der har været færre i Nuuk til at afgive deres stemme i forhold til, hvad vi havde håbet på. Så det vil selvfølgelig få en påvirkning, så det er spændende. Nu kan vi jo sige, at det kun var 48% af vælgerne i Nuuk, der var oppe og afgive deres stemme. Hvad har det af en påvirkning for jer? Altså, som alle ved, så er Nuuk jo en Inuit Ataqatigiit højborg, og derfor kan det være lidt svært at spå om, hvad en lav valgdeltagelse kan have af betydning for det samlede resultat. Det er lidt svært at gætte sig frem. Er du bekymret? Nej, vi er ikke bekymret, og jeg er heller ikke bekymret, men det, der er spændende, det er, hvilke svingninger der har været, og selvfølgelig er det ærgerligt, at stemmedeltagelsen eller valgdeltagelsen er så lav. Men vi er jo glade over hele leden, fordi der er rigtig mange, der har stemt på Inuit Ataqatigiit til det her valg. Og det var, hvad vi kunne fortælle fra forsamlingshuset i Nuuk. Og vi siger tak. Og nu vælter det ind med resultater fra de enkelte steder. Og derfor skal vi en tur til Kommune Qaqortalik. Og det er resultatet fra Kangaatsiaq. Der kan vi se, at Siumut stadigvæk er i front med de fleste, 49,6%, og så Atassut har fået fremgang på 8%, mens Inuit Ataqatigiit er gået tilbage med 2%. Det er i Kommune Qaqortalik og Kangaatsiaq. Altså, man kan jo se, at der har været fremgang for det enkelte parti. Aqallu Jeremiasen er jo formand for Atassut, og han kommer jo deroppe fra. Og selvfølgelig har det nok haft en påvirkning, og jeg tror, han har hentet unge stemmer. Lars Emil. Er det overraskelser? Nej, jeg synes ikke, der er overraskelser. Altså måske er Atassut den lille overraskelse med den fremgang, de har haft. Og jeg synes også, at de har gjort sig godt bemærket under valgkampen til kommunalbestyrelsen i Kommune Qaqortalik. Var det Baningwaq eller Barnangwaq, som kandiderede på vegne af Atassut? Hun var veltalende, og hun havde rigtig god valgkamp. Så det har haft en indflydelse og påvirkning på vælgerne, det tror jeg. Jeg synes ikke, at det er overraskende, hvordan Siumut er positioneret. Det, der måske er mere overraskende, er Inuit Ataqatigiits tilbagegang. Rosangwaq.
Ja, Adasuts og Aqqalo Jeremiasens har, efter han blev formand for Adasut, det er ham, der har skaffet de ekstra 8%. Altså han har jo også haft valgkamp om og ført valgkamp på, at ældre mennesker og pensionister skulle have forbedrede forhold, blandt andet. Og her, der kan vi jo se, at når vi ser på de 3, der har flest stemmer, så er det jo 2 Siumutter og en enkelt Inuit Ataqatigiit. Altså, er det helt almindeligt, eller havde I ventet, at det skulle se sådan ud med stemmefordelingen? For eksempel, som Lars Emil Johansen var inde på, Anglangor Jeremiasen har gjort sig bemærket. Jamen, det er også rigtigt, at den nye formand for Adasut har jo betydet nye toner og nye dufte fra det liberale parti. Han er jo ung, og han har for eksempel også beskæftiget sig meget med forbedrede forhold for ældre og for pensionister. Lige så vel som han også har brugt meget tid på at forholde sig til unges situation. De sidste par år har vi jo også den velkendte Nikolaj Jeremiasen, som ellers sad i Inatsisartut. Han stiller også op til kommunalbestyrelsen. Han er nummer 4. Selvfølgelig ser jeg navnene og personerne, men jeg har ikke set nogen af dem live. Så der er mange kandidater, jeg ikke har set. Men til trods for det, så kan jeg jo se, at der er høje stemmetal på de enkelte. For eksempel fra Demokratisk Simega Heilmann. Hun er veltalende, og hun er ganske ung, så derfor så er det godt, at hun har, eller det er overraskende, eller det er i den tråd, at hun har fået de stemmer fra Gangater. Og nu har vi besøg af KNRPK's formand, Henrik. Hvordan har du det? Fint. Med hensyn til fiskere og fanger, hvad har du bemærket under valgkampen? Det, jeg har lagt mest mærke til, og det er jo selvfølgelig ærgerligt, at man ikke har snakket om nye muligheder for fiskeriet og fangst og fangererhvervet. Altså, det har vi jo så også bemærket i KNRPK, at der har været noget forvirring og også uvidenhed, også blandt kandidaterne. Og selvfølgelig kan kandidaterne komme med løfter og gøre ved, og på den måde så kan de også komme galt afsted ved at love for meget. For eksempel i forhold til, at nogle fiskere eller nogle kandidater snakkede om, at man havde flyttet nogle kvoter fra det kystnære fiskeri til det havgående fiskeri, hvad angår hellefiskefiskeriet. Og det var jo en misforståelse. Men sådan er det jo i valgkampe, altså kandidaterne kan jo misforstå og videregive misforståelser. Hvad har du savnet under valgkampen her? Eller under sidste valgperiode her? Det, jeg har savnet allermest i valgperioden, er et bedre samarbejde med andre organisationer. Og så har vi også en forvaltningskasse 47, hvor det er hellefiskefiskeriet, som har fyldt meget i debatterne under valgkampen. Og der kan vi jo fornemme og også høre, at der er de problemer, der fylder meget i folks hoveder, lige så vel som man ikke har snakket så meget om selve handel og forbedre handelsmulighederne med fiskeressourcerne, men man har mere beskæftiget sig med, hvordan og hvorledes man skulle fiske, og selve fiskeriet var mere i centrum.
Altså, selvfølgelig kommer man ind på fiskernes og fangernes levevilkår. Det fyldte alligevel meget med hensyn til at få den nye fiskerilov på plads. Hvad er vigtigt i den forbindelse? Jamen, det er utrolig vigtigt, fordi vi skal jo gerne have et rentabelt fiskeri, uanset om det handler om havgående eller kystnært fiskeri. Og derfor så skal vi også se på de forskellige restriktioner, der er, om vi har de optimale rammer for udførelse af fiskeriet. Og det, der er den største udfordring, det er jo, at man ikke kan fiske året rundt. Og når der er rigtig godt gang i fiskeriet, så kommer der et andet problem, det er, at man mangler fabriksarbejdere til at producere den indhandlede fisk, og derfor så skal man altså komme med en særskilt løsning på det. Altså, der er jo i stort antal fiskere og fangere, som brødføder sig selv. Du har jo været formand for KNAPK i 8 år. Hvad er dine forventninger? Det, jeg forventer allermest, er jo selvfølgelig den kommende nye fiskerilov, at den realiseres. Og derudover så håber jeg da også, at dem, der bliver folkevalgte til Inatsisartut, kan se det gode og gavnen i at samarbejde tæt med organisationerne, især med os. Selvfølgelig kan vi være uenige om dette og hint, men vi bliver nødt til at drøfte de ting, vi er uenige om, og finde løsninger på. Så derfor så kan der jo være mange udfordringer. Og nogle gange, så kan udfordringerne også være så store, at man bliver nødt til at trække lidt i land. Især fordi, at de her vores fisker- og fangerorganisationer ikke skal gå ind og politisere. Så det er også en grænse, man skal overholde. Nu er der jo valg til kommunalbestyrelser og til Inatsisartut. Og du følger jo sikkert nok med minutiøst. Ja, jamen, jeg følger altid med. Selvfølgelig, det gør jeg. Og det er også spændende. Men altså det, jeg ønsker allermest og har størst forventninger til, det er, at nu har vi overstået valget, så er det samarbejde og dialog, som vi skal sætte vores lid til. Jeg håber, at vi får nogle bedre dialoger, organisationerne og de folkevalgte imellem for fremtiden. Så uden tvivl, så vil du sidde klistret foran skærmen resten af aftenen. Ja, det kan du tro. Jamen, tusind tak for, at du kunne komme frem her i aften, og fortsat god aften. Og nu har vi forretningsnaalakkersuisut-formanden på besøg. Valgperiode på 2 år. Hvordan kan du vurdere den? Den gjaldt ikke i 2 år. Den gjaldt i 3 år, siger formanden for naalakkersuisut. 18. april, der gik til valg. Og i dag er det april. Jamen, der har været udfordringer. Store udfordringer. Og det har været udfordringer inde i Siumut internt, hvor der har været kiv. Og det har påvirket vores samarbejdspartnere. Og det har gjort, det har gjort, at samarbejdspartnerne har trukket sig tilbage. Da vi startede tilbage i 18, før vi overhovedet kom godt i gang, så sprang Naleraq fra på grund af lufthavnsprojekterne. Så der har været store udfordringer, vi skulle overkomme. Men Siumut, jamen de største udfordringer, de foregik i Siumut internt. Det du er inde på, hvordan er det at være formand for sådan nogle hændelser, faktisk, var jeg ved at sige. Jamen, der er nogen, der kommer ind i samarbejde, og nogen går ud. Hvordan er det at være formand i sådan en periode? Jamen, nogle gange så
Jamen, nogle gange så går jeg i seng og forestiller mig allerede, hvad sker der nu i morgen? Så nu, jeg har i perioder været spændt. Burde du have været mere strammere i din styring? Jamen, sådan burde jeg nok have været. Jamen, når vi underskriver en samarbejdsaftale, så underskriver vi. Så spørger jeg min gruppe, hvad skal vi gå efter? Jamen, hvad er vores målsætning? Men dagen efter, så ændrer gruppen og samarbejdspartnerne deres målsætninger. Jamen, der må altså have været lyspunkter under valgperioden her, der er ved at rende ud. Hvilke nogle glædelige begivenheder vil du huske fra den periode? Jamen, der er forskellige forhold. Jamen, beslutningen om lufthavnsprojekterne og forhold omkring de handicappede og forskellige andre. Jamen, kursændringer og nye målsætninger. Der har vi som mindretalsregering opstartet lufthavnsprojekterne og coronaproblematikken. Jeg har jo været formand for naalakkersuisut i efterhånden snart 7 år. Jamen, her i det sidste år, der har jeg vågnet om natten i nervøsitet om, hvorvidt der er nogen, der er blevet ramt af corona. Også den sidste. Også forrige valgperiode, der havde vi jo også naturkatastrofen op ved Nuugaatsiaq og Ilorsuit, hvor vi måtte rømme 2 bygder. Det var hårdkår, må jeg sige. Hvad har du af forhåbninger af valget i aften? Jamen, det er jo vælgerne, der skal beslutte i dag, hvem der skal føre koalition fra nu af. Det er jeg meget spændt på, resultatet. Valgkampen har været meget anderledes. Covid-19 har gjort sig gældende. Vi har ikke kunne besøge vælgerne ude på kysten. Jamen, nu har vi måttet tillære os, så at sige, de sociale mediers egenskaber og muligheder. Nu, ja. Lars Emil har også selv været inde på det her i aften. Det er meget, meget anderledes tider, vi lever under. Vi er meget langt væk fra vælgerne. Hvis vi skal være realistiske, så må vi sige, at du afslutter din periode som formand for naalakkersuisut her i aften. Så hvad har du af råd til den kommende formand for naalakkersuisut? Jamen, her vil jeg sige, at i den forgangne valgperiode, det er jo vælgerne, der har givet mig mulighed for at være formand for naalakkersuisut de sidste 7 år efterhånden. Tak til befolkningen, fordi I gav mig den mulighed og har peget på mig som formand. Men aftenen er ikke gået endnu. Vi skal nok se resultatet i sidste ende. Jamen, de førende partier efter resultatet, de skal underskrive en aftale. Det er jo en hel gruppe, der skal stå bag en aftale. Det skal ikke være sådan, at der skal være intern spli i gruppen. Jamen, der skal være enighed i gruppen, før man indgår en koalitionsaftale. Så derfor partidisciplin må altså være at forfinde. Det må det førende parti også sikre sig, således at man kan i dialog for at komme godt i gang. Jamen, underskrevne aftaler, spørges der til. Hvordan siger man? Der er alt for mange, der ikke følger underskrevne aftaler, mener du? Ja. Hvis man ændrer mening dagen efter, jamen, den kiv og splid kan ikke bruges. Altså, folkevalgte kan ikke arbejde sådan. Vægelsen, de må altså tage det ansvar, som vælgerne har givet dem. Det er derfor,
Vi deltager. Vi må altså stå samlet om målsætninger. Det har kostet dyrt i koalitionen, hvis man ikke følger disciplinen. Må du følge godt med i aften, og tak fordi du havde tid til at deltage her i aften. Og så skal vi rykke nordpå til Ilulissat. Linda Jeremiasen i Ilulissat. Linda, hvor er du henne? Jeg er hos Naleraqs valgcenter, og der kommer flere og flere mennesker til. Kontakten er lidt ustabil, så her står jeg sammen med Arne Petersen. Arne Petersen er i Ilulissat. Er med i bestyrelsen for partiet her i Ilulissat. Jeg er medlem af bestyrelse af Siumut i Ilulissat. Jamen, dagen har været glædelig, synes jeg, og der har altid været mennesker. Og jamen, de er meget glade deltagerne her i aften. Når resultaterne indkommer, så er der råben og skrigen, altså stor glæde. Og det er Siumuts kendetegn. Hvordan vil I bruge aftenen? Vi skal følge med i de indkommende resultater, og glæde os sammen. Jamen, det er glade deltagere, vi har her i huset. Her, mens I er her. Hvordan er aftenen så gået? Jamen, der kommer folk sådan ind løbende, og optællingen er jo i fuld gang. Jeg håber, at der kommer flere endnu. Der er allerede mennesker her, og de er meget glade. Ja. Siumut vil være her hele aftenen her, og der kommer stadigvæk nye mennesker ind, og man er her, og jamen, de udstråler af glæde. Vi takker Ilulissat, og vi vender tilbage til jer i løbet af aftenen. Og her har vi så analysegruppen igen under Kim Kielsens besøg. Det han sagde, hvordan vil du vurdere hans ord? Især hans udmelding om, at de underskrevne aftaler skal man binde sig yderligere til, end man har gjort i forgangen valgperiode. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. I den sidste valgperiode, jamen der strandede de mange gange, oplevede vi. Fra begyndelsen af valgperioden og så frem til nu, der skal vi jo tænke på, ud af 7 partier, der har 5 formænd blevet skiftet ud i de 5 af partierne. Det har også haft sin indvirkning. Hvad tænker du om Irene Jepsen? Hvordan vurderer du Rosengårds ord? Jamen, i de sociale medier, jamen, der tales der om zigzag-kurs, og det er formanden træt af, kunne man høre. Hvem der skal, så er det spændende, hvordan partierne vil bevæge sig i resultatmæssigt i løbet af aftenen. Jamen, befolkningen er træt af zigzag-kurs i regeringen. Lars Emil, uden at tale med store ord. Du har selv været formand for Naalakkersuisut før i sin tid. Når man sådan er i formand for Naalakkersuisut, hvad er det, der er vigtigt? Delagtiggørelse. Formanden er jo repræsentant for sin parti, også for Naalakkersuisut samlet. Når man indgår en aftale, for eksempel, at man så er lemfældig omkring de overskrifter, man har aftalt omkring, jamen så hænger det ikke sammen. Jeg ved ikke, hvorvidt det har forholdt sig således,
Men efter hvad jeg sådan har af erfaring, der er det vigtigt, når man er formand for et parti, så er det altså at indgå grundige aftaler med sine menige medlemmer i Inatsisartut og aftale, hvad vores næste skridt skal være. Sådan er det også i et regeringsbærende parti. Mens jeg var formand for Naalakkersuisut, jamen så har jeg ugentligt holdt møde med de andre partiformænd. Eller også min partiformand. Ikke kun i forbindelse med forhandlinger, men for at holde trin og retning i partiet, således at formanden og gruppen og Naalakkersuisut i gruppen, at de holder kæft, trin og retning. Det er vigtigt, og det kan man opnå, hvis man samarbejder med sin øvrige gruppe og delagtiggør dem alle sammen. For de er jo, når de er folkevalgte, så kan man altså ikke pådutte dem standpunkter. Vi må alle være enige om at følge en retning. Tak. Her i løbet af... Jamen, der skal tingene ruller ind efterhånden. Nu har vi Dorthea Reimer Johansen. Dorthea, hvor er du henne? Jeg er i Sisimiut, Qatarsuaq, der fik forsamlingshuset. Inuit Ataqatigiit samles her, og de er glade, som vi kan se og høre. Der er mange her, og de er glade. Og jeg står her med Sisimiut Inuit Ataqatigiits formand, Juliane, i Kommune. Der er i det førende. Ja, til Inatsisartut-valget, der kan man lægge mærke til, at vi fører. Når jeg ser tallene, så er vi altså en del flere end nummer 2. Jeg håber, at i hele Kommune, at vi har fremgang. For vi har behov for det i vores videre arbejde. Så jeg håber, at vi har fremgang i Kommune. Jamen, vores støtter og vores medlemmer, sammen med dem, der har vi en glad aften. Det var et stort held, at Hans Jokum Noasen er her, og han skal nok spille for os. Jamen, det er frivillige, der spiller musik skiftevis. Vi har en glad aften, og vi er håbefulde. Tak for det. Vi takker herfra. Fra Sisimiut, Qatarsuaq, der 4. forsamlingshuset. Dorthea Reimer Johansen, tak for dit indslag. Og her i Nuuk til en by. Vi skal ud til en bydel, og det er Naja Møller. Hvor er du henne, Naja? Jeg er i Hotel Hanse hos Naleraqs forsamlingssted. De er meget glade. Jamen, der bliver danset folkedans, og der er liv og glade dage. Lidt under 100 mennesker deltager her og følger med i resultatet indrullen. Og man bliver glad af at komme ind her. Jeg står her sammen med Pelle Broberg. Pelle, du er til valgkamp både til kommunen og til Inatsisartut. Hvordan har du det i aften? Jamen, vi er alle sammen spændte. Vores musikanter, de bringer lykke og glæde. Jamen, det er glædeligt at deltage i en glad aften. Hvordan forestiller I aftenen? Vi havde ellers forestillet os ved lukningen. Jamen, vi havde altså forestillet os forskellige arrangementer, men så var der forsinkelse i valgstedet. Men selvfølgelig, det gik lidt i vasken. Jamen, så har vi så bare spontant musisk glæde, og jamen, der er liv og glade dage. Jamen, man kan se, at de er meget glade. Vi er spændte. Vi håber, at vælgerne har hørt vores valgstof. For eksempel i Qatarsuaq og Nuuk. Der har vi allerede medlemmer sikret til bygdebestyrelsen. Jamen, vi har meget, meget stor grund til glæde i aften allerede. Så
Det, der er så spændende, det er, hvad vælgerne i hovedbetal vil stemme. Jamen, I deltager godt i de forskellige landsdele. Hvad er jeres forhåbninger i dag, i aften? At vores forhåbning er, at vi i hvert fald når lige så mange mandater til Inatsisartut. Og i Sommerså, der har vi allerede kandidat ind til kommunen i Sommerså, så det er fremgang. Ja, og det var så. Naleraq er her i deres valgcenter frem til 24.00 i aften, har de meddelt. Og vi kan høre, at de glæder sig rigtig meget. Og tak. Som tiden er fremskreden nu. Klokken er så fremskreden. Jamen, det er til at genkende igen. Jamen, valg er også glædeligt. Der er mange, der stiller til valg, både til kommunen, til Inatsisartut, bygdebestyrelser. De har været til valgkamp. Menighedsrådet, de går ikke til valgkamp. Jamen, dem, der er færdige med deres valgkamp, og der er valg, og de glæder sig over demokratiet, og det er også glædeligt, at uanset hvilket parti man kommer ind til, de glæder sig alle sammen. De er alle sammen fortrøstningsfulde, og det er jo. Jamen, jeg anser den politiske status her i landet for glædelig, sådan som ting ser ud. Og som tiden er nu. Kompetenterne, kandidaterne, med tanke på status. Hvad har du lagt mærke til nu? Jamen, der er forskellige ting, jeg har lagt mærke til. Dem, der har stillet op til tv-valgkampe. Til lige også i Facebook. Der har debatten været i hård tone, faktisk. Og man har lagt mærke til, at dem, der har haft en hård tone i de sociale medier, når man kommer til valgstedet, så står de der og smiler og glæder sig. Hvordan, som journalist, hvordan oplever man det at være i centrum af det hele? Ja, man lægger mærke til, at ikke bare journalister, men det er altid glædeligt, at når man åbner et valgsted, og når man har fulgt med i valgkampen, og har lagt mærke til, hvilke partier, der har haft fremgang under kampen, og så hen ad aftenen. Det er altid glædeligt at følge med i en valgaften og indkommende resultater dengang. Jamen, dengang jeg var journalist, så var vi meget ude at køre og kigge ud til de enkelte valgcentre. Der er nogle partier, som er knap så glade på grund af de indkommende resultater løbende, men der er andre, der glæder sig over, fordi de har fremgang. Og Lars Emil, jamen valgdagen er den længste, når man er kandidat. De har travlt under valgkampen. På selve valgdagen, så er valgkampen jo forbi. Og det er den længste dag. Så selve valgdagen er som kandidat årets længste dag, må jeg indrømme. Og nu kan vi gå videre til vores medarbejder, Andreas Wiele. Hvad sker der hvor du er? Vi er i Gitlut, hvor demokratiet samles. Som I kan se, så glæder de sig. Her står jeg sammen med deres formand, Jens Frederik Nielsen. Hvordan er aftenen gået frem til nu? Vi er glade i aften. En lang valgkamp, som har været hård til tider, er slut nu. Nu venter vi bare på vælgernes beslutning. Jens Frederik, frem til nu. Jeres resultaterne frem til nu. Hvad giver det af forhåbning? Bliver du nervøs? Eller nej, jeg er ikke nervøs.
Jeg mener, vi skal benytte dagen i dag i glæde, uanset resultater. Også i demokrati, vi tager altid ansvar på os, hvis befolkningen kræver det. Jamen, vi håber selvfølgelig på et godt resultat. Og vi mener også, at vi fremkommer med klar politik under valgkampen. Hvordan vil I benytte aftenen? Som sagt, så vil vi glæde os i aften. Det er jo demokratiets... Der er mange lande på hele jordkloden, der ikke har den demokrati, vi har. Jeg håber altså, at vælgerne vil belønne os for vores valgkamp. Og til Inatsisartut, at det ser ud til, at I får færre antal kandidater ind til Inatsisartut. Jamen, sidste målinger viser, i februar, der var vi i stagnation, men de sidste målinger har spået fremgang til os. Der er fremtrædende medlemmer, der er trådt ud af vores parti, så derfor der har vi været lidt stukket i vores parti under hele perioden. Så derfor har vi anstrengt os. Det bliver ikke så underligt, hvis der er lidt tilbagegang, men vi håber selvfølgelig på det bedste. Tak. Og således kan vi have det med fra Demokratiet forløbig. Og vi takker fra Demokratiets valgcenter og fra Demokratiets formand. Hørte vi? Og Lars Emil, formanden for Demokratiet, sagde til dels, at de har anstrengt sig meget. At 2 medlemmer, fremtrædende medlemmer, der var valgslugere, de trådte tilbage fra partiet, og de har måttet starte fra bunden af. Jamen, Demokratiet er meget rosværdige i deres anstrengelser. De har haft hårde kår at arbejde under. Deres formand, som havde op til 3.000 vælgere, måtte træde tilbage. Og næstformanden, Randi Evaldsen, har også trukket sig på grund af karriereskift. Det må have været hårdt for Demokratiet. Men selvfølgelig, de har jo en Nivi Olsen, der er meget markant skikkelse. Så deres pondus, den der genoptagelse af den pondus, de havde i fordomstider, det har været hårdt at vende tilbage til det. Allerede. Thomsen trak sig fra Demokratiet. Sara Olsvig trak sig fra Inuit Ataqatigiit med alle sine vælgere. Og i kommunen Rafik-Sommerså, der var der også en borgmester, der trak sig med en stor valgsluger. Jamen, det er jo anstrengende i demokratiets navn, at jeg håber ikke, det bliver en tradition, at store stemmeslugere, de trækker sig i utide. Det er sket adskillige gange de sidste år. Jeg håber, at man i generalforsamlinger gør mere ud af at vælge nye formænd. Men jeg håber ikke, at store stemmeslugere skal til at trække sig i utide i hobetal. På trods af, at man har en masse vælgere, at man så trækker sig. Jamen, de indrømmer jo selv, at det er en hård beslutning at tage. Jamen, sådan forholder det sig. Jamen, at have mange vælgere giver stort ansvar. At man må trække sig på grund af, en grund. Det må være hårdt for vedkommende. Det er jo et stort ansvar, der bliver overdraget fra vælgerne, at man så følger, man ikke kan bære det mere. Jamen,
Jamen, det er også personlige forhold, der gør sig gældende følelser. Det er jo dem, der er bestemmende for, hvor meget man magter at have et politisk liv. Så derfor så håber jeg, uanset om jeg er partikammerater med dem, jeg håber, at debatformen bliver mere redelig, og ikke så hård i tonen, og ikke så personfikseret, håber jeg, fremtiden viser. Vi så i aften Aqaloq og Hans Enoksen, uanset de er fra 2 forskellige partier, hvordan de er så gode til at lege sammen i gåseøjne. Jamen, selvfølgelig er partiarbejde ikke bare lykke og gammel og leg. De viser jo, at uanset om man er politisk uenig, så behøver man ikke være fjender til hverdag. Der skal være plads til uenighed, synes jeg. Så nu går vi lidt nordpå, og i Asiat, der sidder Aqaloq Brandt Johansen i forsamlingshuset ved optælling af stemmer. Hvad er I nået til der? Altså, ud af det, som vi kan følge med i, så er der i forbindelse med kommunevalget, så er det jo sådan, at der er blevet optaget en god del af stemmerne. Og der er jo en optælling i gang, og derfor så er man midt i det hele. Og til Sandgren, der spurgte de jo så tilforordnedes leder, at det muligvis kommer til at se ud som om, at optællingen vil være færdig omkring klokken 1. Det er jo så at sige, at tiden nærmer sig for hvordan ser det ud i forhold til sidste valg? Altså i forhold til sidste valg, jamen så havde man manglet den ene tal. Og flere af de valgforordnede, tilforordnede, de kan så huske den ene smag. Så derfor så er man ganske vågen i, hvordan det der med, hvordan man skal sørge for de papirer der. Altså, det ser ud til, at man passer godt på at sørge for, at det kommer til at gå rigtigt til. Og vi takker til og vil komme tilbage igen senere på aftenen. Og med tænke på kommunen Qaqortoq, hvordan kommer det til at se ud? Kommer der en ny borgmester, eller hvordan ser I på det, Rosingwalk? Vi har netop lige talt om det, og er ganske spændt på, hvordan det kommer til at se ud. Om det sådan kommer til at se ud, som om Anne Hansen kommer til at være topscorer, eller om der, fordi det ser ud til, at der er andre udfordrere til den post. Og Lars Emil. Altså, det er jo det der med, at en borgmester er jo den, som også er tung på vægtskålen. Og hvordan borgmesteren har arbejdet. Og det er jo noget, som også påvirker, hvordan befolkningen, altså borgerne, vil gøre. Og det er jo det der med at kunne samarbejde. Og det der med, som Rosingård siger, så er det jo ganske spændende, om Anne Hansen kan fortsætte som borgmester. Fordi at det er i Højbro. Asiat er jo en Højbro. Jamen altså, det kan jo så sagtens også være, at Inuit Ataqatigiit også sagtens kan fastholde. Og Frans Lundsbad er jo også tydeligt, som er med, som også er med som musiker. En ung, altså. Og det er jo ganske spændende, hvordan det kommer til at se ud for hans valgaften. Og Peter Olsen er jo også sådan, at Peter Olsen også kommer til at have en masse. Så det vil sige, at hvis det er således, at der kommer en udfordring, jamen det kan så komme fra de to. Men altså her i forbindelse med opdelingen af kommunen Qaqortoq og Avanade Kommune, ja, altså det der med for borgmesternes del, så er det jo nok en test. Altså, det bliver jo sikkert spændende, hvordan det kommer til at se, fordi der midt i valgperioden var en del debat
hvor nogen sagde, at Qaanaaq egentlig burde være helt for sig selv, at den skulle være særskilt. Så der var en del debat omkring det. Det der med i forbindelse med midt i valgkampen omkring den situation. Og lige det der med omkring Lars Emils kommentarer omkring det der med debatten. Og altså, vi har jo en ganske hård tone i forbindelse med de sociale mediers debat. Men altså, man ser jo så også, at der er en ganske fjendtlig holdning. Altså, det burde være lidt pænere. Altså, da det var Hans Enoksen og Malik Bertelsen, så jamen altså, man kan jo se, at der var virkelig en dårlig luft i forbindelse med den valgkamp. Og det kan man så godt mærke med det samme, at folk de råbte op, og medierne det begyndte at komme til deres taster og talte om, jamen altså, det er jo ikke kun de to, jamen altså andre, der prøver på at komme til. Så det var ikke en hård tone, der var under den valgkamp. Altså Rosenborg, altså det der med den hårde tone i forbindelse med en valgkamp. Hvad mener du? Altså det der med at komme med fakta, det er jo tre forskellige ting, som man kan komme igennem. Og det er jo det der med troværdighed og følelser. Og det er jo så også de her faktuelle tal, som også kan påvirke tingene, som også er med til at fremhæve forskellige forhold. Og det er jo det der med, at man benytter sig af forskellige taktikker i forbindelse med en valgkamp. Men altså, det er jo så også det, at man skal huske på, at fra før ind, at hvis der kommer nogle forkerte tal i forbindelse med fakta, og nogle gange så kommer de så måske nogle gange så kommer der nogle forkerte tal, og til trods for, at man ved, at det er anderledes. Og det er jo nogle af de ting, som gør, at vi burde egentlig gøre det og det. Og derfor så, altså det er jo nogle af disse knep, som også bliver brugt for at kunne vinde. Altså, vi skal komme med nogle tal her. Vi skal ned til kommunen Gujarat, til Sydgrønland, og der skal vi se nogle tal, og det er Nanortare Kommune, som vi skal se nogle tal på. Altså, man kan jo godt se, at Siumut Inuit Ataqatigiit, det ser ud som om, at de er skiftet. Altså man kan se, at Inuit Ataqatigiit har fået en fremgang på 17%, hvor Siumut også har haft en tilbagegang på 17%, hvor så, altså hvis vi nu lige sådan kommer tilbage på nogle af disse tal fra Sydgrønland, så har man åbenbart kunnet mærke Inuit Ataqatigiit og så de meninger, som de er kommet med. Og det er selvfølgelig også omkring erhverv, omkring turisme, og det er jo noget, som også er blevet fremsat fra kommunen Gujarat om, at det ikke er godt. Og derfor så er der et ønske om, at der skal ske en ændring. Og lad os lige se de med 10 mest valgte. Og det er Anna Simon Olsen, som er topscorer i Sydgrønland. Og han er så blevet valgt med 97, og den næste, det er fra Inuit Ataqatigiit, Bibaduk Larsen Petersen, som har fået 92 stemmer. Og Kim Sikkersen fra Adasut har fået 57. Og her kan man så her i listen ikke se borgmesteren. Altså, hvorfor kan man ikke se borgmesteren Lars Emil? Altså, jamen altså, det er nogle af de ting, som kan vise, altså, hvor man kan se, at Siumut og Inuit Ataqatigiit har skiftet plads. Altså, jeg tror også, at det er det der med, at befolkningen, altså borgerne, har altså ikke været tilfreds med den ledelse, der er sket. Og det er jo så ud fra det, at man så kan se, at den ændring er sket. Så derfor så er det ikke så underligt, at den siddende borgmester ikke er blandt de her 10 topscorere.
Altså, og sådan skal det. Anders Olsen er jo, ikke, så han er jo fremtrædende. Så det er ikke så underligt, at man ikke kan se borgmesteren, fordi at der har været en del klager over den ledelse, der er sket. Og det er jo så også det der med, at der har været forskellige forhold, som har gjort, at man ikke kunne lytte. Jamen altså, det er jo det der med, at borgerne også gør sig visse tanker om at veje for og imod. Altså, når man så her i forbindelse med i Sydgrønland, så talte man jo en hel del om Kvænefjeldet og det projekt, som var der. Og så var det jo så, at man ikke var tilfreds med det, også i forbindelse med den debat. Jamen, så er man begyndt at komme til en enighed på, så derfor så er det ikke så underligt, at den situation ser ud, som den er nu. Altså, hvis vi ser på de her 10 topscorere i Sydgrønland, jamen altså, Stine Egede, altså en, som man måske, Stine Egede har fået 25, og Pibaduk Larsen har fået 92, altså der er jo en forskel. Hvad skyldes det? Altså det, som jeg kan bemærke af Pibaduk Larsen, det er jo en ung kvinde med 2 børn, og hun er trådt frem. Jeg mener, at før valgkamp her, så var der jo en del omkring debatten omkring den seksuelle misbrug af børn i Sydgrønland, er jo noget, som hun har været meget engageret i. Og hun har altså råbt højt omkring det, og vi kan jo så se, at netop der, at hun så blandt dem, som er i Inuit-Ataqatigiit, er jo så den, som har fået flest stemmer. Og vi ved så også, at der er nogle af dem, som også har boet i Nordgrønland. Altså, det er jo en ung en, som også har fået ganske mange stemmer. Altså, Simon Simonsen, som har fået 25. Ja, hvad fortæller det os? Altså, sådan som det nu ser ud i en af Nordarik, Lars Emil. Altså, det er jo overraskende. Altså, Simon Simonsen, jeg mener, at han kommer derfra, men altså med tanke på det. Jamen altså, han har jo så været næstborgmester, viceborgmester. Altså, derfor så synes jeg ikke, at det er ikke særlig høje tal, som man har fået. Altså inden for de sidste 4 år, jamen altså, vælgerne har taget deres stilling i forhold til det, som de jo så også har gjort. Altså, det er jo det gør sig gældende der. Nede Møller, vores kollega, hvor er du henne? Jeg er i blok 9. Jeg er i festesalen i blok 9. Og jeg er kommet ind til samarbejdspartiet, og det er ikke særlig mange, men det ser ud til, at de er glade, og de glæder sig. Altså, jeg står sammen med Tille Martinussen. Altså, du er formand. Dessa kanok idis adopbesjuk, dessa qasusorussuut, dessa partier qat qasusorussuut. Dessa imapaqwa darfinerpingasut sunat asingi tutamatatatiminderne beqataasarsimasut. Taawudusinner samaama ummana paamiunit asingi tuni aama udabismapput taamaasilluta uut yammarsimaruarlut nuannaqagut. Massakum qanuippa. Tässä tupallanarpoq tässä imaapoq kingullarnak nunaqarfin tässä pisimangikta tässä takorusupparpoq qanoq biomarto qanu takorlarpisiuk unnumut imatu takor tässä imaapoq suulluunniit taasisnaasut tamarmik taasinnerit tamaas nuannautisavut tamaasatu nuannautivut. Sinnorisumut 2018 mut kommune qinnersinermut inatsartunullu taakkuaqanuippat tassima pumassakum kingullermik taasuqarsumarput tassimaapoq taamam soqutiginarput takussallugu qanu taakkua qanu ikkumaarnersu taamam pissangavuu qanoq isikoqarumaarnersu taakkua arlaatiut soorunalimi tasa sivittorpallaarpat innaannormarput tässä qasuqaagut.
Grønnersvagt. Altså det er fra Samarbejdspartiet, at de har en forhåbning, og de ved jo så ikke, hvilken udfald det kommer til at være. Men altså, de er glade for, at der har været nogle stemmer, som er havnet hos dem. Så derfor så har de jo det der med, at de lige nævner, at de har været vågen til langt ud på natten. Men altså, de glæder sig over, at de her stemmer, som også formanden har nævnt her. Vi tager fra Nøje Møller og går videre til Adasut, og det er Andreas Wiele. Hvad sker der hos Adasut? Jamen altså, der er ganske stor glæde hos Adasut. Altså, jeg står sammen med deres formand, og det er Agradu Jeremiasen. Hvad er det for en glæde? Hvad glæder I jer over? Det er en gammel Adasut-sang sammen med Peter Møller, og vi glæder os også, fordi vi har en stor forhåbning. Hvad er det, der skaber forhåbningen? Jamen altså, vi har igennem den sidste set flere gange, så har vi lagt mærke til på en speciel måde. Jamen altså det er jo det, at der har skabt en forventning til det. Altså, hvis du skal veje for den der med forventning, altså med tanke på Inatsisartut, regner I med, at I kommer til at ske en fremgang, eller er det, hvordan regner du? Jamen altså, det er jo vores største forhåbning på, at vi bliver flere. Det vigtigste, det er, at Adasut igen skal komme til at have nogle kandidater, som kommer ind til Inatsisartut. Altså det der med at få flere stemmer, talmæssigt, jamen altså, vi har jo allerede set også i Inatsisartut og til bygdebestyrelserne, altså at vi flere steder også er i front, og det er jo noget, som vi glæder os over. Hvad vil I gøre her resten af aftenen? Altså, vi glæder os virkelig meget. Altså, de tal, som vi har fået, viser jo, det er begyndt at komme. Altså, med tanke på tallene i Nuuk, i forhold til, jamen altså, så er det jo kun 48%, som er gået til valg. Ja, jamen altså, når man ser det fald der, jamen altså, det er utroligt. Det viser jo bare altså den situation, altså politikken er ikke særlig populær på den måde. Altså, det er det der med demokratiet, der leder under disse situationer. Jamen, hvad skal man så gøre i forhold til det her 58%, hvis ikke det skal ske igen? Jamen altså, vi bliver nødt til at gøre det der landspolitik i befolkningen til noget interessant. Også fordi de situationer, der har gjort, at de ikke længere har lyst til at være. Altså, vi har et ansvar for også at arbejde politisk. Og det er jo så den situation, som vi så bare har set hos Adasut. Altså, der er stor glæde, som I bare kan se. Og tak. Vi takker til Andreas Wiele. Ja, nu har vi jo nogle ting, vi skal vise fra Tasiilaq. Endelig fra Østkysten, som vi kan se kommunevalget. Og det er jo, Tasiilaq hører jo til kommuneRaq Sermersooq. Vi kan se, at Naleraq har fået en fremgang på plus 16%, Inuit Ataqatigiit plus 4%, Demokrati plus 4%, og Adasut minus 21% tilbagegang, og også Siumut tilbagegang på 6%. Hvad kan du drage ud af tallene her med hensyn til kommuneRaq Sermersooq, og især med hensyn til stemmerne til Naleraq-partiets kandidater? Jamen, jeg har lidt svært ved at komme med et kvalificeret bud. Altså det, jeg ved, det er, at man havde et Adasut-medlem, som siden flyttede til Siumut, og det var Malahøj Gugu, og det kan muligvis være derfor, at Adasut har mistet så mange stemmer. Altså, vi ved jo, at Naleraq-kandidaterne har gjort rigtig meget for at blive valgt ind, og det er jo så den nyskabelse, vi ser.
med hensyn til Naleraq. Vi ved jo, at Kommunereformer og valgkredsen, der er det Nuuk, som gør de store udslag, og ikke med så meget de små steder. Men altså, så vidt vi kan se, så ser det ud som om, at kandidaterne fra de andre partier, dem har man sat mere lid til fra vælgernes side. Og her kan vi se, at Emmanuel Noko på vegne af Naleraq 141 stemmer, Justus Hansen, Demokrati 93, Dines Michaelsen 83 og Malahøj Gugu 83, også de sidste, og også Laura Danaik Uittigitur 65. Blandt de 10 topscorere, så at sige, kan vi sige, at vælgerne har stemt på deres landsfæller, så at sige, eller byfæller. Altså, der er rigtig mange fra Østkysten af de kandidater, der har fået godt valg, og det tyder på, at Charlotte Ludvigsen som borgmester har der tilsyneladende været tilfredshed med. Altså i den tidligere valgperiode, så gjorde man jo en masse anstrengelser for at starte nye ting op. For eksempel har man realiseret forskellige fritidsfaciliteter for børn og unge. Forsamlingshuset er blevet stillet gratis til rådighed. Så vi må jo sige, at Kommunereformer har gjort forskellige indsatser for befolkningen. Altså nu er stemmedeltagelsen jo sådan set kun 38%. I løbet af aftenen så har vi jo set procentfordelingen blive lavere og lavere. Hvad betyder det egentlig, at vi har så lavet en stemmedeltagelse? Jamen, vi kan lede flere ting ud af det. Det kan være, at der er nogle vælgere, der er trætte og ikke har været oppe og stemme, eller også er de i tvivl om, hvem de skal stemme på blandt kandidaterne. Og måske har der ikke været nogen kandidater, der ligesom stod i forhold til vælgernes, eller den enkelte vælgers for godt befindende. Nu, vi plejer jo ellers at opleve, at tallene fra et Dokkordomit er de allerførste, vi ser i løbet af aftenen, og her har vi dem endelig. Det er en stemmedeltagelse på 80% i Dokkordomit, og det ser ud som om, at mange af dem har stemt på en kandidat fra Naleraq. De står for 83% af stemmerne. Inuit Ataqatigiit en stor tilbagegang på minus 31, og Siumut minus 55, under halvdelen. Det er store udsving, Lars Emil. Hvad kan du lede ud af det? Er det til kommunen? Ja, jamen det er til Kommunereformer-valget. Altså man skal jo bemærke, at Naleraq og især Jens Nabador, han har jo været borgmester i Dokkordomit, selvom han bor på Vestkysten i dag. Men det har haft en indflydelse måske. Men vi kan se, at man samles om Naleraq, og så kan vi jo se, at det har betydet stort tilbageslag for både Inuit Ataqatigiit og Siumut. Måske har man manglet gode kandidater, eller det er ikke til at vide. Altså, så har vi også en kendt Madsen, som har opnået 135 stemmer i Dokkordomit til kommunalbestyrelsen i Kommunereformer, og nummer 2, Dines Gunnak, og så nummer 3 på tredjepladsen, Inuit Ataqatigiit, indtil videre borgmester her, Charlotte Ludvigsen, og så Harald Bianco, han er nummer 4. Det ser ud til, at vælgerne har vægtet Naleraq højt, og det synes jeg godt, man kan udlede.
Og derfor, måske er det et udtryk for, at man ønsker en folkevalgt politiker til kommunalbestyrelsen fra Østkystens side, eller fra Ittoqqortoormiits side, som der ikke har været. Så det er måske grunden til, at man har samlet sig omkring Naleraq-kandidaterne. Og nu til Nordvestgrønland. Det er Qaqortoq i Kommune Qaqortoq. 75% af stemmerne er talt op. Inuit Ataqatigiit. Fremgang på 22%. Demokratisk fremgang 11%. Siumut tilbagegang på 35%. Atassut plus 1%. Og Naleraq ingen fremgang. Eller, ja, de er nye. Kan man udlade noget i forhold til Inuit Ataqatigiit og i forhold til Siumut? Jamen, det ville så være skønt at se, hvilke kandidater det drejer sig om. Jo, her er det. Simiga Heilmann, demokratisk. Hun er topscorer i Qaqortoq med 144 stemmer. Og de første 4 øverst på listen her, de kommer alle sammen fra Qaqortoq, så de er bys børn, så at sige. Så det ser ud som om, at man følger vælgernes måde at vælge på i Ittoqqortoormiit, at man vælger en bysfælle. Altså, Simiga Heilmann har jo også været meget vågen, og hun har været flittig, og hun er blevet hørt. Og man har måske bemærket, at hun er aktiv på forskellige måder. Nu skal vi fra kommunevalget over til Inatsisartut-valget. Narsaq. Til Inatsisartut-valget. Det er 69% af stemmerne, der er en valgdeltagelse på 69%. Inuit Ataqatigiit fremgang på 28%. Siumut 8% tilbagegang. Og tilbagegang for resten af partierne, bortset fra Samarbejdspartiet. Så alle andre partier er gået tilbage i Narsaq, mens Inuit Ataqatigiit er gået mærkbart frem med næsten en tredjedel flere. Måske har det været Kvanefjeldet og uenighederne om Kvanefjeldet, der gør udslag her. Rosanguaq. Jamen, vi skal huske på, at Aqaloq B. Ede og Mutte B. Ede og Marianne Paviasen, det kan være, det er dem, der har stået stærkt som kandidater under de der valgprogrammer fra partierne. Så har man for eksempel fra Inuit Ataqatigiits side haft masser af indslag i deres videofilm fra Narsaq, og det handlede meget om erhverv, og det handlede meget om, at man skal passe på miljøet og landbrugsområderne, så det er måske det, der gør udfaldet. Når vi ser på de 10 topscorere, så som du nævnte, Marianne Paviasen, hun er den, der har fået flest stemmer i Narsaq. Og så Kalistat Lund, altså vi skal huske på, Marianne Paviasen, hun kom ind i Inatsisartut som suppleant, men nu er hun topscorer i Narsaq. Kalistat Lund nummer 2, Mutte B. Ede nummer 3, Aqaloq B. Ede nummer 4, Inuit Ataqatigiit på de 4 første højst stemte. Så kommer Kim Kielsen der fra Siumut, og så en enkelt Inuit Ataqatigiit Sofus. Med hensyn til Marianne Paviasen, hun har været meget fremme i skoene, og især har hun udtrykkeligt gentaget, at hun sagde nej tak til uran og nej tak til at åbne Kuannersuit og Kvanefjeldet. Og med hensyn til Aqaloq Bilman Ede og Stork Lund, tror jeg, med hensyn til Inuit Ataqatigiit, men med hensyn til Siumuts kandidater, så har der jo nok været lidt kamp mellem Kim Kielsen og en anden en. Lars Emil? Altså, den effekt, der er med at være formand for et parti, plejer vi jo at kunne aflæse ved en valghandling. Men altså, nu ser situationen lidt anderledes ud. Hvad der foregår?
Jamen først skal man bemærke, altså hvis man undersøger Inuit Ataqatigiit stemmerne og kandidaterne, med hensyn til Múte Borup Egede, som er formand for Inuit Ataqatigiit og næstformand i partiet Aqqalluaq B. Egede, de er blevet overhalet af andre bysfæller inden for samme parti. For eksempel Galistat Lund har fået flere stemmer. Altså Erik Jensen og Kim Kielsen kommer vi uden tvivl til at se flere gange og sammenligne deres stemmetal. Men nu ved vi jo, at Kim Kielsen har været formand for Siumut og også for Naalakkersuisut gennem en årrække, men han kommer også fra Sydgrønland, men det er svært at se, hvor stor en effekt det har haft på hans stemmetal. Men altså uanset hvad, så har han jo så har Kim Kielsen jo gjort efter, hvad han kunne for at forbedre trafikforholdene i Sydgrønland. Det kan også have en positiv effekt. Vi skal have fat i Dr. Reimer Johansen. Hvor er du? Jeg er stadig i Sisimiut. Jeg sidder i et rødt hus op på fjeldet hos demokraterne. Og det er Erik Olsens hjem. Han er formand for Demokratiet i Sisimiut. De hygger sig, de har spist, og de har skålet med hinanden og underholdt hinanden i løbet af aftenen. Og så Erik Olsen, stil dig lige her. Hvordan går aftenen her? Jamen, vi er spændte, men vi hygger os. Altså, jeg kandiderer jo, og derfor er vi rigtig spændte på resultatet. Især når man har været med i hele valgkampen. Altså, du kandiderer både til kommunen, men også til Inatsisartut. Hvordan har det været? Jeg er tilfreds med min indsats, men personligt er det meget hårdt. Og når man kandiderer til Inatsisartut, så må jeg jo nok erkende, at jeg ikke har gjort noget ekstraordinært, men jeg har fulgt med så godt jeg kunne. Og jeg tror måske, jeg har brugt flere ressourcer på at kandidere for kommunalbestyrelsen. Hvorfor er det vigtigt med kommunevalget for dig? Jamen, i Qiqqataa Kommune har demokraterne ikke haft nogen folkevalg i rigtig mange år. Så derfor håber vi jo selvfølgelig, at det lykkes i år. Hvad skal I bruge resten af aftenen til? Jamen altså, vi der kandiderer til både kommunalbestyrelsen, men også til Inatsisartut, vi vil sidde her stille og roligt og følge med. Lige så vel som vi også holder øje med, hvordan vores partifæller på kysten hvilken opmærksomhed de får. Jamen altså, hvis jeg bliver peget på som borgmester, så vil jeg da selvfølgelig ikke sige nej. Jeg vil ikke sige, at jeg vil kæmpe for det, men hvis tallene falder ud til den fordel, så vil jeg ikke stå tilbage. Og det var ordene fra Demokratiet i Sisimiut. Vi siger tak til Dorthea, og vi kommer tilbage til Sisimiut i løbet af aftenen eller natten. Vi har en specialist på besøg i studiet, og det er en, som elsker tal. Josef Gaumet. Velkommen. Vi skal jo gøre noget specielt i aften med hensyn til stemmefordelingerne. Den, der er mest stemmesluger, og den, der er mindst stemmesluger, og også hvordan man inden for samme parti kan hale hinanden op, så at sige. Med hensyn til kommunalbestyrelsesvalg,
så har vi jo en speciel måde at beregne kandidaterne på, nemlig DONS beregningsmetode. Det er forholdsvis mæssig måde at beregne de kandidaternes opnåelser på. Hvordan skal det forstås, DONS metode? Altså, man kan jo selvfølgelig tænke på, om det bare er den, der får allerflest stemmer, som bliver valgt ind. Men altså, man har jo besluttet, at man skal jo bruge DONS metode ved valgene. Hvordan man fordeler stemmetallene til de enkelte partier og de enkelte kandidater, det kalder vi for DONS beregningsmetode. Og der tager man udgangspunkt i, hvor mange stemmer, der er gået til det enkelte parti i første omgang. Og det parti, der har fået flest stemmer, får det første mandat. Og derefter så beregner man de enkelte og fordeler dem i første, anden, tredje, fjerde og femte. Lad os lige vise den. Et stykke papir her. Ja, hvordan skal det her stykke papir forstås? Det var i 2018 til Inatsisartut-valget. Vi kan se partierne, og så står der Qinarsisut, det betyder vælgerne, eller hvor mange stemmer. Og når man tager den øverste linje hen fra venstre mod højre, så kan man se, at tallene nedenunder ændrer sig lige så vel, som de også ændrer sig vertikalt. Så man går fra det største tal og ned til det mindste, og så beregner man så de 31 kandidater, der bliver valgt. Så partiernes stemmer, der går til partierne, og derefter fordeler man det til kandidaterne. Nu har vi jo kommunalbestyrelsesvalg. Hvad er så forskellen på den måde, man beregner valget på til Inatsisartut? Altså, DONS metode bruges både til kommunalbestyrelsesvalg og Inatsisartut-valg. Men det, de ved, der er det mere specifikke for kommunalbestyrelsesvalget, det er jo, at man skal beregne mandaterne på en lidt anden måde. For eksempel på Østkysten, så er det måske ikke det parti, der har fået flest stemmer, men den kandidat, der har fået flest stemmer, der bliver udslagsgivende. Og først når man har fået den på plads, så beregner man via DONS-metoden de øvrige. Men til Inatsisartut-valgene, der er det ren og skær DONS-metode, man bruger. Det, at du er ekspert på det her område, betyder jo nok, at du har både talt og ganget og minuset og divideret og gjort ved. Jamen, det er altid spændende at beregne de her ting, fordi vi ved jo ikke, kender ikke resultatet, før de ligger, men derfor så kan vi jo godt komme med nogle skøn og nogle beregninger på, hvilke tendenser og hvilken vej pilen peger. Hvis vi har et eksempel her, for eksempel en kandidat fra et parti, vedkommende har fået 2.000 stemmer. Hvad er det så, der gør udslaget? Altså når man bruger DONS-metoden, så tager man udgangspunkt i, hvor mange stemmer, der går til partiet. Det kan jo godt være, at man så har en enkelt person, som er favorit i partiet, sammenlignet med andre fra samme parti. Det kunne være, at den partifælle har et meget dårligt valg. Og på den måde, så kan stemmeslugeren inden for partiet hale den kandidat med, som har fået færre stemmer, på grund af partiets samlede stemmetal. Vi skal en tur hen til Andreas, og vi siger tak til Josef for hans forklaringer. Vi skal have en direkte linje til
Og det er Andreas Ville. Du er stadigvæk i Nuuk, men hvor er du henne? Jeg er hos Nunatta Ridongnais feststed i Angnat Illuat. Og jeg står her sammen med formanden Vitus Ryaugitok. Lad mig høre, hvad du synes om status ved valget her. Altså, vi har jo ikke set nogen resultater fra de større stemmesteder eller valgsteder. Vi er jo et lille parti, så vi kan ikke rigtig forholde os. Og vi kan jo godt se, at det har en betydning, at vi ikke har kandidater stillet op på vegne af Nunatta Ridongnai til 3 kommunalbestyrelser. Så lad os nu se, hvad der sker i løbet af natten. Men I var jo glade for et eller andet. Altså, det, der er mest spændende, det er, hvordan vi kommer til at placere os i Avannaata Kommune er, og ligeledes at det utroligt spændende, hvordan valget falder på os her i Kommuneqaqortoq. Og hvis der er mulighed for... vi håber ikke, at vi får for lavt et stemmetal, fordi vi har brug for at komme op på omkring 1000 stemmer i alt. Så derfor så er det spændende at se, hvor mange stemmer vi har fået i Kommuneqaqortoq, men også i Avannaata Radio. Hvad føler du i forhold til situationen nu? Regner du med, at I får valgt et medlem ind? Ja, det regner vi med, at vi får valgt en enkelt ind. Men på den anden side, så ved vi jo godt, at der er stor forskel på, hvordan stemmerne falder, når det er kommunalbestyrelsesvalg, og når det er til Inatsisartut. Så vi håber da, at vi kan fastholde det ene mandat, vi har haft i Inatsisartut. Og spændende er det jo også, om vi får flere. Du siger, at de store byer er vigtige for jer, og i forhold til, om I opnår et mandat. Nu ved vi jo, at der er flere valg, men at der i Nuuk for eksempel var kun under halvdelen af de stemmeberettigede, der var oppe at afgive deres stemme. Hvad vil du sige i den forbindelse? Jamen, det har været rigtig dårligt valgvejr her, og så har vi også udfordringer i forhold til corona og restriktioner. Så det er spændende at se, om det har en fatal betydning for, hvordan stemmerne fordeler sig. Men det finder vi jo først ud af løbet af natten. Hvis ikke I får valgt nogle kandidater ind, hvad skal partiet så? Ja, den drøfter vi til den tid. Vi regner med, at vi kan fastholde det mandat, vi har i Inatsisartut, men det må natten afsløre. Tak. Og det var indslaget fra Kvindehuset Angnat Illuat fra Nunatta Ridongnai. Og tilbage til studiet. Vi siger tak til Andreas. Og nu til Jørgen Simonsen til Qaqortoq. Du er i forsamlingshuset. Hvad foregår der? Vi er i Ravas festsal, og det er Inuit Ataqatigiit, der er samlet her. Der har været et kæmpe fremgang for Inuit Ataqatigiit i Narsaq. Stine Ede, ja, det ser ud til, at I har fået et kæmpe valg. Hvad er årsagen? Ja, men folk har brug for ændringer, og det har vi jo sagt både til valgkampen i Inatsisartut, men også i kommunalbestyrelsen. Og det tror jeg, folk har hørt. Så rent stemmefordelingsmæssigt, så er der store forandringer på vej. I Narsaq og i Nanortalik har jeg haft stor fremgang. Men har I fået visket noget i ørerne om resultater fra de andre steder?
Jeg har hørt, at